Og det er også god mening med. Fordi hvis det var sådan blev dig her, som jeg lavede rundstykker af, det er så rundstykket her, så flyder det sammen, og så bliver det en stor rundstykke. Så derfor så er det en meget god idé, at den er lidt mere fast, så er det lidt nemmere at arbejde med, og det er også lidt nemmere egentlig. Men altså, nord, syd, øst, vest. Nord. Syd. Vest. Og øst. Det var fire gange. Det mindst pæne, det gemmer vi væk, så gæsterne ikke kan se det. Og så banker vi det lige lidt flad. Når man banker det, så var det igen, som vi snakkede om før, med det der med, at man ikke skal ælde den dig for meget efter hævning. Men man må godt slå den lidt ned. Hvis det er sådan, at der mangler noget ude i hjørnet, så tag fra de steder, hvor der er for meget. Hvis vi begynder sådan at presse for meget ud, så begynder vi at have den der røreffekt, der, at vi begynder at ødelægge de her glutenstrenge her. Så det måske man ikke. Slå ned. Det må man godt. Så er det selvfølgelig en god idé, at den er nogenlunde firkant, hvis man også vil have nogle firkantede rundstykker. Så den er sådan cirka lige højt. Lidt vand på. Og lidt drys på. Så laver vi lige 8 brokken vand. Hvis jeg havde haft to flyts for eksempel, så havde jeg bare taget dem her smidt over på. Men nu vil jeg have en håndværker, så får den lige en tur på den anden led. Så har vi udgår håndværker, og hvis vi skal være helt moderne, så vender vi den lige om. Så trylle, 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 så bliver det nemt at skære. Så går de fra 6 kroner til 7 kroner. 9 kroner. Okay.